Ja, vi tager den lige igen, Han er ellers vant til både kamera og opmærksomhed, nok mere end de fleste andre på det danske U19-landshold. Det tager 18-årige Jakob Brun Larsen nu ganske roligt. Man følger selvfølgelig en lille smule med, men det er jo en del af gamet. Jeg var egentlig meget rolig omkring det, fordi jeg vidste, at det var midt i sæsonen og midt i en vigtig uge, så jeg vil ikke tænke så meget på det. Men trods den brunske beskedenhed har den unge dansker haft nogle forrygende, men også ifølge ham selv, hektiske måneder. Jamen, det har været nogle udfordrende måneder. Nye træner og en tur til Brasilien med OL-landsholdet. Første kamp for førsteholdet, det fylder meget. En debut og en kamp, der i den grad kan bringe smilet frem hos den ellers rolige landsholdsspiller. Det var fantastisk. Det var en drengedrøm, der gik i opfyldelse. Spil på Dortmund Stadion og foran 80.000, det var fantastisk. Kig op på den gule mur. Og bare se, hvordan det bare fortsætter opad med fans, og der er en fantastisk stemning, og ja, det var, alle gik bare op i en højere enhed. Jakob Brun kom fra ungdomsholdet i Lyngby til Dortmund, hvor han for nylig var med til at vinde det tyske U19-mesterskab, noget der blev bemærket og altså belønnet. At jeg bliver belønnet på den måde, det tror jeg vel, eller det er vel, at jeg har arbejdet for at blive bedre hver dag. Og at så er sket nu, så at det sker på den her måde, det er jeg meget glad for. Men succes i udlandet kræver hårdt arbejde, også mentalt. Jeg tror, man bliver en stærkere mentalt af at tage sådan nogle chancer, som jeg gjorde. Du har ikke lige så meget kontakt til din familie og dine venner, og det handler egentlig udelukkende kun om fodbold. Og det er svært nogle gange at tænke på andet. Og alle vil jo spille godt, men det er vigtigt, at man kigger indad, og at man arbejder hårdt, og at man har tålmodighed, fordi så skal chancerne nok komme. Og en af dem, som Jakob Brun Larsen har kunne tale med, er en anden spiller med danske relationer. Vi spillede lidt sammen på 15. Vi hjælper selvfølgelig hinanden, hvad vi kan, og det gør det da også. Lidt sjovere, at der er en, man kan snakke dansk med. I disse dage handler det dog ikke om Dortmund, men Danmark, hvor Jakob og resten af det danske U19-landshold kæmper om en kvalifikation til Elite Round. Vores mål er at gå videre til næste runde. Jeg tror, vi skal bare fokusere på os selv, og vi kan ikke gøre så meget ved modstanderen. Vi skal fokusere på, hvordan vi spiller, hvordan vi forsvarer. Og så er jeg sikker på, med det hold, vi har, at det skal nok gå fint. Du passer igen. Vi har lige mulighed.